Den biomedicinske videnskab har i dag udviklet en række teknologier, der gør, at vi kan få et bedre liv. Problemet er, at de her teknologier måske kan misbruges. Et eksempel er det, man kan kalde for den forbedrede krop. Altså med, at man har noget medicin, som i dag gør, at vi kan få et bedre liv ved at fungere bedre i vores krop. Der er sikkert mange, der i den her sammenhæng tænker på sådan noget som potensmedicin. Men lad mig give et andet eksempel, som bliver kaldt for kognitiv medicin. Der er det sådan, at der er nogle mennesker, som har svært ved at holde sig koncentreret til en eksamen. Folk bliver nervøse. Og der kender man og har kendt i mange år beta-blokkere, som gør, at folk, der bliver nervøse til en eksamen, kan blive mere rolige, inden de skal op. Det er rigtig fint, at vi har den der teknologi udviklet. Problemet er, at medicinen også kan udnyttes. Og det er der tendenser til, at den er ved at blive i dag. Både i USA og England kan man se, at der er tendenser til, at folk, der normalt fungerer fint til eksamener, de tager også nogle former for kognitiv medicin for at kunne koncentrere sig endnu bedre, for måske at kunne huske og forstå endnu bedre. Og her er dilemmaet så, skal vi som samfund acceptere det? Skal man som enkelt individ sige fra, hvis alle andre omkring en tager kognitiv medicin? Så er problemet jo netop, at så kan det være, at de præsterer bedre og har større mulighed for at komme ind på den uddannelse, man også selv gerne vil. Det er et stort dilemma for det enkelte menneske at tage stilling til, at det er det, jeg skal gøre. Og hvis jeg ikke gør det, hvad så med alle de andre, hvis de gør det? Det er også et problem eller et dilemma for pårørende. Skal man som forældre gå ind og snakke med sit barn om det er godt at tage de her ting før en eksamen eller ej? Så et dilemma, det er sådan en typisk situation, hvor der ikke er én forklaring på tingene. Det kan være godt, og det kan også være skidt.